TV Vestjylland. Lokal-TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Og vi fortsætter vores rundtur til musikerne i orkestret. Jeg skal nemlig også tale med Finn Gustafsson, som spiller guitar, og som jo kom med i orkestret sammen med Torben, som lige har sunget så kønt. Og det var jo i slutningen af 2015, begyndelsen af 2016, hvor hele orkestret blev skiftet ud. Og som vi også hørte om Finn, så har han jo spillet med alle de største kanoner, musikalske kanoner i det her land. Anne Linnet, Sanne Salmundsen, Rusted Kreuzfeldt og Walker selvfølgelig. Torben Lindager Band, som I jo spillede med, da I egentlig gik over til Lennart og Fede Finn. Hvorfor har du egentlig så valgt at slå dig ned med sådan et folkeligt danstoporkester? Jamen, det var jo fordi, vi spillede faktisk på Lyngkrogen i Rørvig, der kom Lennart forbi, vi spillede med Tom Lennart der, du ved ikke, og så... Vi havde fået fribilletter. Ja, det havde de. De kom jo meget nødtvunget der, og sagen var faktisk det, så kom Lennart og sagde, jeg har det her orkester, det hedder Fede Finn, men jeg mangler faktisk en, der hedder Finn. Var det noget for dig? Så siger jeg, men det passer da meget godt, så. Men jeg er jo ikke så fed. Nej, men det er det på den gode måde, siger han, så det er en metafor jo. Du er Fede Finn. Nå ja, det er også rigtigt. Så derfor så kom jeg med. Er du aldrig blevet drillet af nogle af dine tidligere musikantkammerater over, at du ikke har et fornuftigt arbejde, men render rundt i forsamlingshusene og spiller danstopmusik? Det er jo sådan nogle krydster, og de siger det aldrig, når jeg er til stede. Altså, men det er jeg helt sikker på. Der bliver sikkert snakket meget om det. Men det hygger jeg mig med. Det gør vi andre også. Finn Gustafsson, mine damer og herrer. Og vi skal have lidt mere musik. Sad i en bar og bed
købe Prince Light, og vi har Barbie'en med hjem tonight. Når jeg først går i gang, så kører festen natten lang. For jo mere druk, jo dummere bliver jeg. Så ser jeg verdens største elsker, kald mig Sko og Kai. Jeg råber op, og jeg vil slås, og det der er værd. Tager jeg først en, så bliver det til ti. Så er jeg lige på scenen for sidste gang, for I skal også hilse på trommeslager Lasse Brandt. Goddag. Og muligvis så er Lasse den, I ikke kender så meget til, fordi at, han har ikke været med så længe, er det ikke rigtigt? Det er jo det. Jeg startede 2020 januar, så det er 4 år siden. Og det var noget med det, du kom med lige før, der skete et eller andet. Ja, det var det, de lukkede Danmark ned. Efter 2 jobs, jeg havde været med på, så lukkede de Danmark ned med corona. Så, men, det var ikke en heldig start, kan man sige. Men det er jo gået godt. Og så oven i købet, så ja, er du ikke bare det nyeste medlem i orkestret, du er også det yngste medlem i orkestret med... 52 år gammel, mine damer og herrer. Og du er jo godt nok bekendt med, med den musik, der bliver spillet, ikke? Fordi det er jo, du har også været vant til at spille både lidt rock og roll og lidt country. Og i det hele taget jo. Jeg har spillet det, der hedder forfaldende dansemusik i mange år, inden for stort set alle genrer. Så det, vi spiller her, det er jo egentlig en forlængelse af det, stort set, med de forskellige rytmer, der nu er til det. Og så har du noget så eksotisk som et borgerligt erhverv. Du er skolelærer for de små årgange. Ganske gemen folkeskolelærer, ja. Jeg er klasselærer for en anden klasse ude i Brøndby. Så nej, vi har ferie. Vi har simpelthen vinterferie den her uge. Så er det, jeg er nødt til at spørge. Hvem er sværest at styre? Er det børnene i anden klasse, eller er det Lennart? Jeg vil sige, at det her, det er piece of cake i forhold til de 23 i 2. B. Men det er søde børn, søde børn. Ja, ja. Det er bare så godt. Du skal tak, Lasse. Og jo, tak. Jeg siger tak til publikum, og tak til Skjold og TV Vestjylland for, at jeg fik lov at være med i dag på denne fantastiske jubilæumsdag. Johan Isbrand! Er vi friske? Jeg siger, er vi friske? Nu er det jo sådan, at den tur, vi kører i år, den hedder flæskestegstur. Og så vil jeg høre heroppe i Asnes, om man kan handle sort stadigvæk. Det er sådan, jeg kommer fra Jernløse, og det er uden H. Der boede jeg i 40 år, nu er jeg flyttet til Holbæk. Jeg har læst videre.
Det er bare min stemme, jeg ikke kan høre hernede. Det trækker vi fra. Nok om det. Men mens jeg boede ude i Jernløs, der skulle jeg ud og købe en gris, en halv gris, ude på en gård, der ligger ude i Jernløs i udkanten. Så kommer jeg ud til landmanden, så siger jeg, kan jeg købe en halv gris her uden regning? Selvfølgelig kan du det, siger han. Du kan gå med ud og vælge. Så vi gik ud og så alle de grise, der løb nøgne rundt. Og så siger han, nu kan du selv vælge, hvad for en du vil have. Jeg peger på en gris, og han hiver den over på gårdspladsen, og så siger jeg, hvad vejer sådan en? Så farer han ned på alle fire og slikker grisen på halen og siger, den vejer 89 kilo. Så siger jeg, det tror jeg sgu ikke på. Så siger han, vi kan lige kalde på kalen, så kan han da veje den for dig. Så han råber på kalen, han var polak, han hed Piotr. Han kommer over, så siger han, kan du ikke lige veje den gris der? Og kalen stryger ned på alle fire, slikker grisen på halen og siger, den vejer 89 kilo. Så siger jeg, er det sådan, jeg kan få den slagtet, når jeg nu er? Så siger han, ved du hvad, du går bare ind til mutter ind i stuehuset. Så kan hun give en kop kaffe, så slagter vi imens. Så står jeg ude på gårdspladsen igen efter 2 minutter. Så siger han, ville hun ikke give kaffe? Så siger jeg, det havde hun ikke tid til, hun var ved at veje postbud. Nu skal vi så have en sang, vi har lavet til ære for en pige, som vi kender her fra Asnæs. Men da vi skulle skrive sangen, så kunne vi ikke lade hende bo i Asnæs, fordi det rimede ikke. Så det blev i spring forbi, men hun er her fra Asnæs. Hun hedder Lone. Lone! Jeg ved ikke, om I kender Lone. Kom her, Lone. Hun er kunstmaler. Så er vi lidt på vej. Det er der nogen, der kalder det. Ja. Så her kommer vores titelnummer for den CD, som I ikke har købt endnu. Husk, overskuddet det går til Asnæs pensionisters forældre. Så nu skal vi have noget flæskesteg. Du skal få det ravne rock, banjo og likør. Svinger jeg min violin, bliver det cool skør. Be happy, så synger I med. Hey, Lone, nu skal vi have flæskesteg. Hey, Lone, både dig og mig. Hey. Lone, hun tog blusen af, bukserne gled ned, kiggede på den sprøde krop, det er kærlighed. Be happy, så synger I med. Hey, Lone, nu skal vi have flæskesteg. Hey, Lone, både dig og mig. Hey, Lone, nu skal vi have flæskesteg. Hey, Lone. Sæt dig lige her på siden af mig, Lone. Lone er nu 40 år, bor i spring forbi.
Så skal vi igen have en ny sang, som vi ikke spiller, eller har ikke spillet ret længe. Den er med på vores nye plade. Har jeg sagt, at den kan købes her i dag? Nej. Nå. Det har jeg glemt. Fortrængt. Vi har lavet en ny sang, som ikke er ny. Den er gammel. Den er faktisk 37 år gammel. Alle kender den, og man kan synge med. Er det ikke dejligt? Og det skal I gøre nu. Så går vi ud og holder pause. Nej, der var en belgisk gruppe tilbage for mange, mange år siden, der hed Vajas Condias. Og det er det eneste hit, de har haft, og så tænkte vi, ej, de har haft et mere. Så tænkte vi, den laver vi sgu på dansk. Så lader vi Judy være sådan en underlødig ældre dame, der tror, at det er sidste salgsdato. Har vi sagt, hun har fødselsdag? Jeg skal lige sige, det er ikke i dag. Men har I gaver med, så kan de afleveres. Det er sådan, at Vajas Condias, de lavede en sang, og så satte vi Judy til at lave teksten. Og så siger vi, kan du ikke finde på en god sangtitel til denne her? Og på belgisk, der hed den Næ, na, na, na. Så Judy har lavet en tekst, der hedder Næ, na, na, na. Tog min telefon, det var den lokale tankstation, der sagde næ, na, na, na. Næ, na, na, na. Han ville invitere på café med lidt vin, rosé og creme brûlée. Jeg sagde næ, na, na, na. Næ, na, na, na. Næ, na, na, na. Næ, na, na, na. Åh, oh, næ, na, na, na. Næ, na, na, na. Na, na, na. Danmarks smukkeste sangerinde over 60. Tak, Lennart. Tror han, han kan redde tidligere cirkusprinsesse. Har vi givet vores trommeslager klap? Ham glemte vi helt i farten. Mine damer og herrer, den mindste i orkestret, han hedder Lasse. Lasse-drengen. Tør du, Lasse? Han er ikke så høj. Han er ikke så høj. Lasse, du skal... Han har kun været med i 4 år,
og de to var corona, så der var han ikke ude at spille. Der var vi helt lukket. Ej, vi andre var ude at spille, men han var ikke. Han havde noget snue. Men til gengæld har vi en ung mand med i orkester. Ja, jeg er stadigvæk med. Du fryser lidt om hånden i dag, Lennart. Nej, nu skal vi nemlig have en sang fra min ungdom. Det er også fra en helt ny CD, der er kommet. Med fede Finn og Funny Boys. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har set en spansk serie, der hedder Papirhuset. La Casa, den er et eller andet. La Casa de la Casa. Ja, hvad hedder det? La Casa de Papel. La Casa de Papel. Det er ikke nemt, når man kommer fra Holbæk, var og tale udenlandsk. Nej. Det er kun Judy, der kan sige godnat på tysk. Ja. Godenacht. Godenacht. Nu skal vi have den. Her kommer der en, og I kender den godt, når vi begynder at spille den. Den hedder Bella Ciao. I Karbæks mine, der bor en kvinde, og hun siger ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. En italiener med gode gener, hun er det, man kalder smuk. I Karbæks mine, der bor en kvinde, og hun siger ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Italiener med gode gener, hun er det, man kalder smuk. Hun er en frækker i lange støvler, og hun siger ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Røde negle og røde læber, hun er den, jeg helst vil have. Et liv i Karbæks mine, der sker jo ikke en fis. Der bor du skønne kvinde, nu tror han det er Paris. Det eneste man hører, fede gamle gris. Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao. Er vi til party, bliver hun uartig. Hun siger ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Så vil hun kysse og alt det frække, og det skal fame være med mig. Jeg lagde mig på sengen, og valget falder vore, og drømte om den kvinde, byens bedste skov. Hun kyssede mig i øret, og viskede ganske svagt, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao. Hun er en frækker i lange støvler, hun siger ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Røde negle og røde læber, hun er den, jeg helst vil have. Hun er en frækker i lange støvler, og hun siger ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Røde negle og røde læber, hun er den, jeg helst vil have. Hun er en frækker i lange støvler, hun siger ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Ja, sådan nogen mødte vi op i Høveskov, da vi var unge. Sker der så meget røde i Karbæk? Røde negle og røde læber. Sker der så meget i Karbæks minde? Ja, jeg har lige stået og snakket med to herude. De sagde, at de kom fra 1968 til det lukkede. Det har godt været nogle gange, de har været der. Nu skal vi have en sang, som Judy er vild med. Judy, hun jagter jo at komme med i tv-program. Nu er hun med i dag. Men det tv-program, hun gerne vil med i, det kan vi sgu ikke leve op til. Det hedder Vild med Dans. Og vi danser ikke helt så godt. Men Judy danser fuldkommen fantastisk. Kunne I tænke jer at se det? Dans. Vi har lavet en sang, der også er med på vores nye CD. Den hedder Vild med Dans. Åh, ingen tror mig, når jeg siger, det er svært for modne dansepiger at jagte ham, man allerhelst vil have, men det vil ske.
for mig en dag. Som en djævel, som en ulv vi forklæder. Jeg vil med dans, og når musikken spiller, vil med dans. Mærker er, hvor det kilder, vil med dans. Mambo og paso dobbelt, det er bare dejligt, vi er på vej i paradis. Hey min skat, vi danser dejligt tæt i nat. En mambo med et lille svej, du drejer rundt. Det er alt for frækt, men det tæller mig. Vil med dans, vil med de skønne fyre, vil med dans. Jeg er ikke til at styre, kom, kom, kom. Kom så du store stykke, du er den jeg elsker, du er den jeg helst vil have. Og du er den jeg